til maj 2016, og jeg står her midt i et æbletræ, der har vokset så stort og frodigt i løbet af 3 år. Måden jeg ligesom holder det tæt og tæt, det er, at jeg klipper benhård bonsai-sti. Jeg er ikke bange for at tage en gren og klippe til og lægge den der. Der kommer altid et tog og 2 turister til. Og det er simpelthen for at se de smukke have herude. Det er utroligt, hvor afslappende og hvor godt det er for ens helbred at tage fat i sådan en gren. Og det er jo ikke fordi, at den vejer noget særligt. Man bliver ikke overanstrengt på nogen som helst måde. I næste uge handler det om jordbær.